I over 100 år har danskerne søgt lykken i udlandet. For da de første pionerer prøvede lykken over Atlanten til jetalderen og flyvemaskinernes indtog, som for alvor spredte danskerne ud på alverdens kontinenter, og til i dag, hvor der er danskere repræsenteret i stort set hvert land på vores jord. Vi har været der for udlandsdanskerne i 100 år, og tager gerne 100 mere.